Nytåret nærmer sig. Og i år er det første gang i 52 år, at jeg ikke skal holde nytårstale. Men her på årets næstsidste dag, kan jeg alligevel ikke dy mig for at sende en hilsen ud til alle jer i stuerne, med håbet om, at 2025 bliver et lykkebringende år. Jeg har valgt at transmittere min nytårstale her fra Parkteatret, Frederikssund Kommunes Egnsteater, da teatret har en stor plads i mit hjerte. Jeg ved godt, at jeg kommer min kære søn i forkøbet, der nu skal overtage traditionen med at holde nytårstale. Og det vil han forhåbentlig gøre ganske udmærket. Det har nemlig været sådan en stor fornøjelse at se ham vokse med opgaven som konge, samtidig med, at jeg har sluppet for de kedelige sportsarrangementer og officielle besøg, som for eksempel at mødes med denne Abdel Fattah al-Sisi. Nej, lad bare Mette Frederiksen, Lars Løkke og min søn tage sig af ham. Så tager jeg en snak med Kasper Holten på Det Kongelige Teater. Ham har jeg mere fidus til. I det hele taget har jeg virkelig nydt det forgangne år, hvor jeg kunne tage mig af alt det vigtige, nemlig arkæologien, historien og teatret. Alt det, der ligger mig på sinde, og som har så stort betydning for vort kongerige Danmark. Og efter at jeg abdicerede, så er det jo endelig blevet et kongerige. Og Gud skal lov for det, for han gør det jo så godt, min kære søn. Dog er jeg lidt nervøs for nytårstalen. Vil han kun tale om Royal Run og andre sportsbegivenheder, og helt glemme kunsten og teatrets verden? Jeg håber heller ikke, at han kløder rundt i grammatikken, som nu i hans valgsprog, forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark. Det hænger jo ikke sammen. Der er jo både tillægsord i flertalsform og entalsform, men han har også gået i skole i 70'erne, og dengang sad man bare i rundkreds. Åbenbart også på Krebses skole. Men et eller andet har han lært af rundkredspædagogikken. Blandt andet, hvordan man skal omgås med andre mennesker, og hans venlighed og ligefremhed kommer nu hele folk til gode. Selv er jeg glad for at have sluppet alle de officielle pligter. Nu er der mere tid til at gå i teatret. Ikke kun i kongelogen på Det Kongelige Teater, hvor man ser det hele lidt fra siden. Nej, heldigvis er der mange andre teatre i Danmark, fyldt med spændende oplevelser, hvor jeg ikke behøver at sidde og kigge ind i sofitterne, men kan se skuespillerne frontalt og få en fin oplevelse. I Danmark har man både landsdelsscener og små storbyteatre, projektteatre, for ikke at glemme egnsteatrene. Og det glæder mig usigeligt, at de 27 egnsteatre og de kommuner, der bakker dem op, har valgt at overholde deres egnsteater til aftaler for de kommende år. Det manglede sgu også bare. De gør nemlig et kæmpe stort stykke arbejde. Ja, de arbejder virkelig på at give publikum en fin oplevelse på teatrene. Med alt fra sy kostymer, bygge modeller, tage telefoner på kontoret, øve sange, skabe synlighed, så publikum finder vej ind i teatersalen, sætte lys, holde styr på logistikken, sætte i scene og ikke mindst skrive ny dansk dramatik, så vort modersmål kan blive ved med at udfolde sig.
Mange steder er der også frivillige kræfter, som her, hvor parkteatrets venner sørger for at passe parken, sy rekvisitter eller pynte op til jul. Parkteatret udmærker sig også ved, at det er et beskyttet beskæftigelsestilbud. Det var saftsus med et langt ord. Beskyttet beskæftigelsestilbud, som sørger for kaffe og rengøring. Det er altid en fornøjelse at komme her hos de flinke mennesker, som skaber en god stemning i det gamle funkishus. Heldigvis har mit barnebarn også taget teatret til sig. Optrådt på Eventyrteatret samt medvirket i Statsradiofoniens julekalender, hvor jeg i øvrigt for første gang så hende i smækbukser, som i øvrigt klædte hende ganske udmærket. Jeg er glad for, at hun slægter sin farmor på, og jeg glæder mig til de kommende år at tage hende under armen for at gå i teatret sammen. Gud bevar Danmark. Gud bevar teatret.